Emma. Jeg står nede i Sankt Jørgensparken i Odense. Jeg vil gerne vise, hvordan jeg har lært at stå på helis. Det vigtigste er, når man står på helis, at have balancen. Ligesom når man står på ski og snowboard og masser af andre ting. Det er vigtigt at have beskytter på. Knæudstyr, håndbeskytter og albue og hjelm. Der sidder et hjul her, og så hvis man ikke kan holde balancen på det, så skvatter man. Så nu har min far lige vist, hvordan at man skal starte med at gøre. Din far skal starte med at holde dig, og så kan du så prøve lidt senere selv. For at kunne rulle, skal du have den ene fod foran den anden. Så skal du låse knæene, så de ikke kan bevæge sig. Så kan du begynde at sætte af med den bagerste.